Glæder du dig? Ja. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this summer night. The summer night, the summer night. Sleeping in the back of Mornings! It's a new day, og vi har været tidligt op. Og klokken er blevet 8 nu, men nogle af os har været meget tidligt op. Det har du også, mor. Det har Jeppe. Og nu er det morgenmadstid. Og jeg sidder lige i en alternativ stol, fordi at der er simpelthen... Nej! Nå, der er kun 4 stole i den her Airbnb, så vi sidder lige lidt alternativt. Og så sidder jeg lige her, fordi det er mig, der skal have det morgenmad, hvor der ikke skal bruges kniv og gaffel. Så jeg skal nemlig bare have bagels med cream cheese og frugt. De andre skal have noget scrambled egg og noget New York bagel og lidt af hvert. Så nu vil vi spise det, og så skal vi gøre os færdige. Vi skal faktisk bare at sige afsted igen og opleve en hel masse igen i dag. Vi er kommet til Fort Worth. Vi fik jo the coffee med, og nu går vi til her, hvor der er de her stockyards. Folk går i cowboystøvler og med cowboyhat, og det her det er sådan, det vi har savnet, mor. Sådan, det er real Texas. En lille bitte landsbysting i Texas ligner det næste. Men det her det er sådan, hvor der er de her longhorns og gunfights og det der værd. Her skal vi bruge et par timer på at gå rundt og kigge lidt, se om vi kan finde noget spændende. Hvor er du flot, mand. Ja, ikke det? Jo, jeg tager lidt vent. Jeg skal lige have et billede til din mor og far. Kig på mig. Kæft, du ser godt ud, mand. Snack. Der er så mange spøjse ting her. Hvad? Der er mange spøjse ting her. Var det ironisk? Så godt det. Ej, du så meget Det skulle da lige dig, du har hovedet til det. Nej. Jo. Skal en eller anden ting med hjem. Så sidder vi nu og venter på det her Cattle Drive og de her longhorns. Ej, du er så moden. Og de her longhorns skal gå ned. Howdy to you. Welcome to the Fort Worth Stockyards National Historic District. My name's Joel, and I'm the guy standing out in the street with a clipboard and a microphone. I'm looking to the west. I see a lot of great-looking people to the west. I see a lot of friendly-looking people to the west. Can y'all see me? Fantastic. Oh, what about to the east? How are the beasts from the east? Fantastic. You might be asking yourself, why am I on the end of the cattle drive area here instead of in the middle? Well, the microphone I have really only works with the speakers in a couple spots. One of them is right here by that black box. The other one is way down closer to the staircase. And so you got to pick the spot, and this is the spot. But I can assure you, Så har vi været i det her Stockyards, og nu er vi kørt videre. Der var ikke så meget mere at se. Vi fik lidt snacks og noget drik. Og nu skal vi i Dollar Tree. Det er 100 milliarder år siden, jeg har været det. Det var sidst, jeg boede her i 17. Man kan få alt til $1. Så vi kan finde noget spændende, eller om det bare er kedelige sager til $1.
Nå, det er bare ravelse. Det er helt sikkert bare ravelse. Men prøv lige på noget muligt spøjs derinde. Primært slik. Ikke så meget andet med, men jeg har fundet noget candy corn. Og så har jeg fundet sweet tarts. Og så har jeg fundet sådan en til min mednegle. Alt muligt. Det koster så ikke $1 længere. Jeg tænker, der har været inflation herovre. Nu koster det 1,25. Du kan få en bachelorette cup. Og du kan få beef jerky, skat. Til $1. Det skal vi have. Vil du have det? Ja da. Med teriyaki, sweet and hot. Jeg vil have pepper. Det vil du. Jeg skal have pepper. Ja. Og med pepper man. Lidt pepper man. Jerky. Og ikke meget i. Nej. Eller $1. ja, eller 1,25 tror jeg det bedste. Nå, var det det? Det tror jeg det var. Så fik vi også set det. Det var et hurtigt visit. Du ligger der ude. Nej, vel? Det var fordi, at jeg gad godt lige her og teste, hvad den står. Kan man se os? Det står 1, 2, 3. Nej, man kan ikke se os. Kan du lige holde den her? Åbne den her først. Jeg købte de her candy corn. Dem skal vi smage. Alle sammen. Det gider jeg smage over. Nå, okay. Dengang, at jeg husker, jeg var herovre med skolen, hvor vi boede ved nogen. Det var der, jeg smagte det. Der var vi herovre til med min fødselsdag. Ja, jeg tog 2. Du må godt få min. Det er lidt mere syntetisk, end jeg husker. Hold kæft, det er ringe. Okay. Skal du lige finde noget? Så ringe synes jeg da heller ikke. Ja. Nej, jeg synes ikke, det er bare lidt syntetisk. Nej, jeg tager lige en med lige med. Hvad siger du, B? Så synes jeg, det er fint. Jeg kan kun smage chokolade, jeg får smage for kiggen. Henning, skal du smage? Nej, det er noget lidt let i munden. Hvad er jeg for nogen? Nej, okay. Har du smagt nogen, B? Jeg har smagt en. Og du synes ikke lige, det smagte noget? Nej. Det er dem her. Nej, jeg synes faktisk ikke det. Det er meget fint. Ja, kan man stresse med en kig? Jeg har et problem. Nå, Jeg har ikke mere. Nej, Tom. du er hurtigt tømt det. Der var også kun lige 3 billeder. Jeg har købt beef jerky for $1. Pepper. Peppered. Var det godt, at det var peppered? Ja. Helt ærligt. Jeg er ikke godt nok hoppe ud af den, hvad jeg ved. Jeg har faktisk tænkt mig at køre nu. Vil du åbne den her også? Jeg købte dem her også. Så hun er god til at Cherry Punch Sweet Tarts. Skal du åbne dem? Ja. Det må jeg Nej, det løber. Det er vand. Det er lidt varmt. Eller hvad? Tak. Så det bliver varmt. Det forsvinder bare. Det er lige noget for dig, B. Ja. Hvad er det? Det er også noget syntetisk stof. Ja. Det er ude. Så meget tavligt. Jeg den her, så kan vi drikke den her. Nå. Hvad så? Må jeg få en retning, hvor vi skal hen, eller? Ja, det vil du gerne. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Hej. Hej. Oh, we know. Vi er kommet i Trader Joe's for én ting. Everything but the bagel sesame. Det her. Jeg siger bare Det skal med hjem. Føj. Det er faktisk det, der er på de her bagels, som gør, at det smager så godt. Ja. Så jeg har taget 2. Det skal med hjem i kufferten. Det var vigtigt. Det var faktisk bare det, jeg skulle i Trader Joe's for. Fandt du club soda? Du fandt noget. Det er da i hvert fald sparkling plain water. Ja. Lækkert. Jeg har fundet noget andet, jeg har set på YouTube. Men jeg tror ikke lige, det er noget for mig. Dem her. Dem har jeg virkelig set meget på YouTube. For alle de amerikanske følgere. Det var 7,99. Også cashews. Du finder også cashews dernede med macadamia, eller hvad du finder. Spændende sager. Og det var faktisk umiddelbart alt, hvad vi skulle have. Dem her. Og bagels og noget club soda. Yep. We got the goods. Og så skal vi ud igen. Overvej at gå ind i supermarkedet bare for everything but the bagel seasoning. Sygt nok.
Og jeg er bare blevet sygt forkølet nu. Nu skal vi hjem til poolen og slappe lidt af. Inden planen er, at vi skal ud og spille topgolf. Og så igen finde noget spise, for at lave noget. Og slappe lidt af. Men det er meget godt, fordi jeg har lidt snue, trælsnue. Så er vi fandme kommet på topgolfbane. Altså godt nok lige 1,5 til 2 timers ventetid. Så nu er vi lige blevet enige om at spille noget minigolf i stedet for. Eller ikke i stedet for, men indtil ventetiden over. Så skal vi måske lige have noget drikke og noget spise. Så passer det nok alligevel 2 timer. Men det er sagt med en... de har gjort ud af den minigolfbane. Den der bane i Italien, den kan ikke hamle op med det her. Ja, så nice ud. Det er vel ikke sjovt, at man skal højere om. Nej, det skal vi ikke sige. Det siger, man skal højere om. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through